kan man ikke få et toilet. Skal du på toilet? Jeg ved ikke. Og så skulle du have sagt, at der var en parkeringsplads før bakkerne. Lige meget. Vi må stadig kun køre... Der er en kirkelig herovre. Man må ikke pisse på kirken. Nej, jeg går over på den anden side af vejen. Nej, så kan jeg ikke se, hvor jeg står. Haster det meget, eller? Nej. Det... Venstre. Så til Åh ja, det skal vi. Shit. Gå væk! Jeg ved ikke. Væk! Jo, på Vesterbro. Ja, gå væk! Hej, jeg hedder Arne. Du kan grine. Hans forældre virkelig havde det. Hvis der kommer en bil nu, så... Så er vi døde. Det var heldigt, der var ikke noget bil. Hej! Jeg har ikke lyst til at dø, mand. Jeg har ikke lyst til at dø. Altså hvis ikke de har åbent i vandet, det er superhus ting, hvad de end har, så er vi nødt til at tage til Billund. Eller finde en tankstation. Det er jo så også større sjovt nok Billund. Eller Billund Lufthavn. Er der ikke en tankstation i vandet? Det er jo i samme sted. Det er samme sted som Brugsen. Det der time snart kommer et sving. Kom der lige der. Det der, det er bare ikke nok til at markere et sving. Den der ene freaking stolpe med en lille bitte refleks på toppen. Og den der, hvad er det? Er det en mand? Er det en... Det er en lampe fra i byen. Jeg ved ikke, hvad er det egentlig? Det er en gadelygt, tror jeg. Det er et mærkeligt sted midt ude i ingenting. Hvad er vandet? En by midt ude i ingenting. Okay, der er et by. Det er i byen. Ja, vi venter lige på ham der. Kom så, Tony. Hvad laver du? Når jeg blinker til dig, så må du godt. Ja, du er dygtig. Nødt til at blinke. Vi kan ikke se, om han kører. Han kan ikke se, om vi kører. Så vi er 5 sekunder holdt bare venter på at sige. Ej, det er ikke fair. Det er fede svin, mand. Det kan man ikke bare gøre. Nu har vi holdt der og været ordentlige mennesker og ventet, fordi han skulle forbi. Det er fede svin, mand. Han kunne da godt have blinket til os sådan lidt. I ser godt ud. Kunne I ikke bare køre? Ja, det er han. Gud med en blomst. Her. Nu må du gerne køre. Jeg er ikke i min bil. Jeg ved ikke, hvor langt ham der er fra. Nej, vi kører bare. Vi er de første. Det er jo i hvert fald. Okay. Vi er på vejen igen. Vi skal lige en tur på vejen igen. Nej, altså, vi kan følges. Okay. 2 lygter, det er lorte tegn. Hvorfor? Det her, man godt må skide ud af vinduet. Der kommer sving lige heroppe. Sådan, hvor skal stop. Nej, jeg tænder sådan lidt. Hister her. Ja, der er vigepligtskilt der. Ja. Hvad er det jul? Nu er det jul. Husk det gode humør. Vi skal til venstre. Du skal lidt længere. Jamen, der holder en bil der. Hvad vil han? Venstre. Ja. Ja. Nu skal vi lige Hold huske. lige til højre efter, lige efter. Kommer der nogen racister? Der er ikke nogen bagved os. Jeg kan ikke se nogen racister, så kan vi godt køre. Højre. Vi tager til højre. Skal vi igennem Billund? Nej. Please. Hvor langt er der fra Billund til vandet? Det er også sjovt nok 7 km på det, når man stod på det skilt der. Så for... Det er rigtigt. Er det Billund, vi er på vej til? Ja. Er det det? Nej, vi skal ikke til Billund. Der er slet ikke en superbrus lige heroppe. Men jeg er lidt usikker. For jeg kan ikke se en skid. Hvis ikke, så tager vi til Billund. Hvad er han lige der? Den her venstre for dig, mand! Jeg ved det. Hvordan kommer vi derind? Ja. Det tager din tur rundt, Kirsten. Jeg giver en omgang. Jeg prøver at have de åbne. Det ved jeg ikke. Der er skilt udenfor. Der er skilt udenfor, det plejer at være sådan et universelt sprog for åben. Kan du ikke tage til Vejle? Jeg skal ikke til Vejle i det der. Det står på det skilt. Møver. Grænsted Lufthavn. Yes.
Både taxafly. Hvad er det for en verden, vi lever i? Det er OK, vi drejer ind her. Ja, det er jo. Må vi godt køre ind her? OK, godt så. Lykke til venstre. Nej, Skal jeg være forbi? det har jeg slet ikke penge til. Nu skal vi også ind i. Ja, der er åben. Og hvis de lukker nu, så græder jeg. Klokken er ikke ud. Den ikke? Nej, det kunne være 5. Der er ikke styr på hverken tid eller sted. Hvor langt så godt? Hvor velkomstkomiteen? Hallo! Skal vi køre, eller hvad? Ja. Det var ikke skidt. Men hvad skrev han? Hvad laver du i? Hvad laver du i? Du i? Altså skråstreg i, selvfølgelig. Altså. Det smager ikke ret meget, når den er kold. Nu skal veje den lige lidt mere. Det er det godt. Jeg humper mig lige frem. Hvad vil du kalde det? Jeg rykker mig lige frem. Jeg har ondt. Jeg undrer dig. Er det koldt? Der var løgn i hvert fald lagt på is. Hold da op. Det var ikke mig. Ej, jeg er glad. Jeg fryser både med ind og med løgn. Nu skal vi bare tilbage. Seven player. Det brænder helt. Det føles som om det brænder. Nu gav dåsen sig. Merry Christmas. Ikke nu, David. Min løg brænder. Everyone. Eller brænder. De jeg føler mig. Du kan godt huske, hvor vej vi skal, ikke? Ja, højre. Højre. Jeg skal ikke gå ind i rundkørslen igen. Der kommer ingen racisme. Racismer. What? Racismus! Øgenavn til alle hedder Rasmus Racismus. Passer særlig godt, hvis de også er racister. Racismus! Glem ned. Er der ikke langt lys, men... Tag dit lys af! Nej, så kan vi ikke se dig. Pas på. Til højre her. Halleluja! Efterskole. Okay, prøv at vandre en by midt i ingenting. Efterskole, det må være sådan noget gammeldags med, hvordan du plover jorden ved hjælp af en hest og et stykke metal. Eller rærer dit hår med en sten. Hvor er en racist mere? Ja, han har 4 lygter. Hvad? Han har 4 lygter. Der har været, ja. Det kunne have været en Næsby. Hvis der lige var 2 mere oppe i luften. Og så mange ude ved siden. Ja. Nu har jeg ingen anelse om, hvordan det kommer til at se videre. Ellers så banker vi på, at der synger en julesang og spørger om vej. We wish you a Merry Christmas. Hvor er skolen? Betal dig og holder kæft. Stop! Ah, Jeg tror, vi skal her. det er her, ja. Skolevej. Vi er bare lidt ved siden af jer. Gonna take. Vi har ramt noget. Vi har ramt nogen. Undskyld! Johnny!